og det var en dreng, som syntes, der var for meget larm og uro. Og det var en dreng, som typisk havde en dag, der var præget af at læse Anders Sandblad eller spille iPad over et hjørne i et alrum i en klub. Vi vil gerne vise ham et andet repertoire af aktiviteter end Anders Sand og iPad, og samtidig med det, så ønsker vi også, at han kunne få indgå i nogle lidt mere ligeværdige fællesskaber med nogle jævnaldrende. Vi har arbejdet med en pige inde i vores klub, som vi har oplevet rigtig mange konflikter med i forhold til, at der skulle skiftes fra en aktivitet til en anden aktivitet. Emma er 12 år gammel. Hun sparker og slår og rykker i os for at komme i kontakt med os, både når hun er glad, og når hun er frustreret, når hun er vred, når hun er ked af det. Og hen over det sidste halvårs tid, der har hun været en tilbagevendende diskussion og debat og ryggen i hår på vores personale. Jeg har arbejdet med PDSA'en inden sommerferien i forbindelse med, at vores klub skulle flytte rent fysiske nye lokaler. Så det, der var min plan, det var, at jeg ville invitere 3 af børnene med op i klubben og se de nye lokaler. Hvordan er lokalerne inde i, og få hjælp dem til at få en større forståelse af de rammer, de skulle til at være i klub i. Fordi det fyldte rigtig meget for dem, at det var ukendt og det var nyt. Tiltaget i starten at forsøge at strukturere hans tid ved at lave en kalender sammen med ham. Når han kom i klub, så skulle jeg modtage ham, og så skulle jeg tage en snak med ham om, hvad har du lyst til at lave i dag, der er de og de muligheder, og sådan og sådan. For hende, for at undgå de her konflikter, det har vi forsøgt at indføre et varslingssystem, så hun inden hver skift er blevet varslet 5 minutter før, at nu om 5 minutter, så skal vi have frugt. Så hun ligesom mentalt har kunne forberede sig på, at det jeg vil nu, det skal jeg gøre klar til at stoppe, så jeg kan komme videre. Og vi valgte at tage en beslutning omkring, at vi vil tage fat i hendes sprog, fordi når vi sådan kiggede fremad, også i forhold til skolen og i forhold til tilværelsen senere hen, så er den sproglige udvikling en af de inkluderende faktorer, som hun er nødt til at skulle kan bestride på en ordentlig måde. Og sammenlignet, så var der flere og flere af os, der kunne sige, jamen hun var ved at vende sin adfærd fra noget negativt til noget positivt, fordi vi approachede hende på den samme måde. Status i dag er, at han faktisk tjekker ind derovre, og at han har taget det der rum til sig som hans nye base, og at der er, og han rent faktisk har fået 2 kammerater derovre, som han så laver aftaler efter. Så når hun er blevet varslet, så har hun faktisk oftest haft en god eftermiddag. Det er ikke 100%, at det lykkes hver gang, men det er oftest gjort, at hun har fået en god eftermiddag ud af det. På den måde så fik de tilfredsstillet nogle af deres behov for at få overblik over, hvordan den nye klub skulle være, men der var stadig meget arbejde i forhold til opfølgningen. Og jeg valgte så også at skrive det hele ned i PDSA'en bagefter og formidle til mine kolleger, så de vidste, hvad der var sket og hvordan det var sket og hvad der var opfølgningsplanen, så at vi kunne arbejde videre med det samme igen. Og så fandt vi ud af, at det, som havde været det konstruktive i det for os som personalegruppe, det var, at vi havde en fælles plan. Og det viste sig faktisk, at 2 af mine kollegaer, som faktisk ikke brød sig om det her barn, kunne komme og fortælle omkring nogle positive oplevelser med hende. Og det var næsten der, hvor vi andre fik tårer i øjnene. Det er blevet skrevet ned også, hvordan vi gør det, at det ikke bare er en besked gennem lokalet, at om 5 minutter, så skal vi spise frugt. Godt, så har jeg givet, og så videre med det. Fordi det fanger hun ikke. Så det er hen til hende lige lægge en hånd på skulderen og lige få øjenkontakt og sige, om 5 minutter, så spiser vi frugt. Eller hvad det nu er. Vi ligesom også alle sammen har gjort det ens, og har været sikre på, at hun har fanget den besked, hun har fået. Det skal så også lige siges, at inden vi gik i gang, så var vi klar over, at vi var nødt til at skulle have etableret en eller anden form for god relation til hende, før det her overhovedet kunne lade sig gøre. Så der var flere stadier i det her, inden vi kunne komme i gang. Men det, at vi alle sammen pludselig kunne gøre, det blev en høj af. Ligeledes så havde jeg en tæt kontakt med hans mor i den periode, om at fortælle, hvad han gik og lavede, sådan så at hun kunne være med til at støtte op om, at hans klubtid måske var en mere positiv historie, end den der negative historie, han havde. Og så er det selvfølgelig vigtigt at få involveret de
projekt i sig selv. Altså det er ikke tidsbegrænset det her. Det er noget, der tager lang tid.